Så vil du godt få nissehuen på, Jesper. Det er tid til årets julevideo. I den her video kommer vi til at præsentere de fedeste morfars julegaver 2018. Og til sidst, så skal der selvfølgelig være plads til årets julekonkurrence. Og vi starter lige her med to fjernstyrede monster trucks, Quake Shock og Volcano. Biler lavet til at køre over det hele, også på græs. Og Volcano er endda vant til. Prøv lige at forestille dig at skyde den der i snevejr. Ja. Det der rykker lige nu, det er droner med GPS. S30 og S70. Begge droner er med indbygget kamera, som kan streame direkte til din telefon. Det er to meget, meget fede maskiner, og GPS'en betyder, at dronen altid kan finde hjem igen. Videoerne, dem finder du lige her. Rigtige fjernstyrede biler i miniatyr. Hailstorm og Blaster. 40 km i timen, lige på batterier og firehjulstræk. Kan du huske at ude og skyde dem her i en skatepark? Ja, det er altså virkelig, virkelig sjove biler, der er seriøst smæk på. Du kan se videoen lige her. Fra små fjernstyrede biler til droner, som er nemme at komme i gang med. Hos morfars har vi droner, man kan flyve med indendørs, som man kan flyve med udendørs, som er med kamera, og som er uden kamera. Ja, blandt andet nogen med de her briller. Hos morfars er vi helt vilde med de fjernstyrede biler fra Traxxas. De laver de største og hurtigste biler på markedet. Og i 2018 er der masser af spændende nyheder på programmet. Blandt andet den her e-Revo 2.0. Rigtig sjove julegaver til under 500 kroner kan jeg så sagtens lade sig gøre. Jeg har samlet lidt nogle links hernede under. Min personlige favorit er Battletanks 2, sættet med to kampvogne, der kan kæmpe mod hinanden. Ja, og min personlige favorit, det er Military Truck, som endda fås med kamera på. Godt valg. Vi går videre. Og til dig, som godt kunne tænke dig at bygge din egen bil, så er der masser at vælge imellem fra Tamiya. Eller hvis du har været rigtig, rigtig artig i år, så kan det være, at du er heldig, at nogle af de her, de ligger under juletræet. Skal jeg altså lige passe lidt på, Jesper? Den her, den er lat. Og så er det altså blevet tid til årets julekonkurrence. Her kan du vinde lige det, du ønsker dig allermest inden for hjemmesiden. Du tilmelder dig konkurrencen på linket til allersidst i videoen. Vinderen trækkes den 20. december, så den heldige også kan nå at få pakken under juletræet. Så det er bare ind på hjemmesiden og find lige det, du ønsker dig allermest. Glædelig jul!